Halløj og velkommen til et forsøg med kæmpe stor streg under forsøg på et trickshot med koen. og når jeg siger kæmpe stor streg under forsøg, så jeg prøvede virkelig. Jeg havde nogle rigtig gode snipes ellers, men jeg har ikke så meget held med den der. Problemet er, så meget jeg gerne vil gøre det, og de bokser så meget. Så det er sjældent, man gør det. Og så hvis man møder det ikke bokser, så er det en AI. Og det er fedt at noskåbe med AI. Nej, det er det ikke. Og så har folk også den der scanner, så de kan, man kan ikke snige sig op på en, fordi folk ved, hvor man er. Den der scanner, ikke? Den skal være så fucking meget. Den er så irriterende. Altså, jeg hader den. Jeg tror aldrig, jeg hader den i Fortnite så meget. Jeg lige før jeg bedre kunne lide mixene. Fordi dem ved man lige, hvor det er, og så fokuserer man dem sådan lidt. Den der scanner, den er der bare hele tiden. Og det er bare ping, ping, ping. Du kan ikke være sneaky, du kan ikke prøve at komme hen og snipe en eller anden, fordi du bliver opdaget. Og alle har den. Og så fighter med en, der har en scanner, man lige har nakket. Så dør han. Så kommer der kraftet med en mere med en scanner, og der bare skal holde i bund. Og ej. Jeg hater meget på den. Det kommer jeg til at blive med, indtil den bliver nøft. Det der, de gjorde med, at den... altså... den reloader langsom og sådan ting. Det er ikke nok. Den skal, der skal være 10 uses på den. Så man har 10 skud med det samme. Den skal ikke reload. Men så når de 10 skud er brugt, så er den også død. Altså... ja, den er bare... ej, ja, den er forfærdelig. Nå, men ja, igen, jeg prøvede, og jeg synes, hvis det skal I sætte pris på. Så, ja, lad os komme i gang. Er det en lama? Nej, det var toilet. Function, der er en maskine, der er med function. Receive random item. Åh, det er sådan, nice. Den vil jeg prøve. Den har jeg fundet, nu har du så dig fandt den der. Jeg har fundet dem en gang, og du var allerførste dag, jeg spillede. Det er lort, det her. Jamen, du kan også få gode ting, tror jeg. Jeg lader være med at bruge så mange uses. Det koster 100 guld. Ja, ja. Jo, det er lort. Giv mig. Fuck. Yeah. Giv mig. Ja, den har jeg også. Giv mig. What the fuck? Hvad er fuck? Shotgun! okay, det var... så fik jeg også brugt noget guld. Jamen, jeg før har fået... først skal jeg brugt den. Der fik jeg sådan en... en lille exotic våben, det. En grøn tag her, hvis du har fået noget. Det vil jeg gerne! Bare, jeg skulle have det big shield der nu, Fio. Jamen, jeg var da bare mega excited, altså. Jeg ville bare virkelig gerne have den der, sådan, som det var. Det var, jeg skulle have. Ja. Yeah. Jeg gik også i selvsving, det her. Ja, det kunne jeg høre. Det var meningen, jeg kun lige skulle lave den sådan en gang, for lige at lyde som dig, men så kiggede jeg bare i selvsving. Det var som det. Det er sådan, det fungerer. Nanonite. Nanonite. Der er en ko mere! Jeg ved ikke, om de har fikset spawn raten på dem nu. Mumu, I mean my mom's. Kom. Vi skal derind, derind her. Og det er Coca-Cola. Fuck. jeg gik lidt for noscope der. Jeg tænkte, det havde været fedt. Jeg mangler et ben. Det var sgu meget heldigt, jeg lige kom til at få ko-udløsning der. Der går den ene. Nice. Den anden kommer nu til dig. Det kan jeg høre. Jamen, vent, jeg kom til at spise to chili. Nej, jeg troede, jeg havde minis tilbage, det havde jeg ikke. Jeg smed koen. Fuck det, jeg tonser bare med ham. Han er død. Nice. Okay, jeg brugte sådan nogle af de der... Han havde sådan en... Jeg kom til at spise 5 chili, altså bare roligt det. jeg troede, det var minis, jeg bare huggede. Men de er også fuld af alle skud, hvis... Nå, ej, jeg mangler ikke. Så godt, du har... Oh my god. My friend. Jeg rammer ingenting. Nej, det gør jeg også. Ej, det er bare klogt, at jeg gør nu. Ja. Noget tid. Jeg røg ned. Nej, det gør jeg ikke. Du må ikke sige det nu, Fio. Jeg kan ikke blive ved med at være ham, der tænker sådan. Du må også være med at være retardet, så jo. Men jeg gør mit bedste. Jeg fik en warp. Warp. Tidsfirkant. Ved du hvor det er? Tidsfirkant? Og for... nej, dobbelt. Ha, jeg spiller lidt rals. Jeg ved ikke, hvor en tidsfirkant er, nej. Det er Times Square. Du fik en warp, okay. Ja, jeg fik en warp, men... og så bliver skudt væk fra tidsorberne. No! Dang it. Det er også en bot. Hot City. Nej, det er en... jo, det er det. Han er bare sådan en anden i hovedet. Nej! Jeg ved, hvad bots de gør heroppe, altså.
Men de bare hopper ud igen og igen og igen eller sådan noget. Ja. Det kan jo muligt være programmeret til at sådan spille det her. Det kan du godt rette i hvert fald. Hej! Wait. Og jeg fik den. Jeg troede lige, han havde skamet mig. I'm a kitty, kitty, kitty. Troede lige, ja. Kan man dræbe ham? Ja, det kan du godt. Jeg ved ikke, om han giver noget godt. Det tror jeg ikke, han gør. En grå pistol. En grå attack. Oh, fuck geese. Ja, han smedte også mig også. Ja. Det er dig, kvinder. Det siger du jo. Det er dig. Han er ikke tilfreds. Nej. Edmang må også godt ramme dig med shotgun. Ja, men ja, ja. Ja, det er sådan nok. Du skal køre langsomt op, eller du skal sådan stoppe. Hvad fanden sker der? Hvordan accelererede den siden? Du skal sådan møde den lidt langsomt. Ja, ja, ja. Ja. Men jeg stod faktisk det andet, der skete, hvor den fanden begyndte at gøre det. Ja, det kan du så nok. Bum, hegn. Jamen, hej, når man ikke også normalt kører ind. Jo. Så er det klart, det er den værste ende. Det er nok. Man plejer ikke at bruge sådan noget elektrisk hegn. De ikke, altså, jeg vil igen sige, sådan en springko burde jo alligevel godt kunne. Ja. Ah. Har du nogensinde set en springko IRL? Nej. Det er din mor på en trampolin. What? Toxic. Det var meget sjovt, så. Det er godt, det er godt, du kan ringe din egen jokes. Men fanden gør det, du? Ja. Lige så snart jeg gik tæt på dig, så var targetet close. What the fuck? 116. Kønne, er du 28. Min target? Nope. Om den 115 derovre. Oh, den kunne ikke markere. Det er godt at ramme 115. Tak. Der er blevet en derovre. Jeg launcher over på ham. Ikke damage. Nice. Jeg troede kraftedet med, at det var ham, der... Godt. Det er de ikke har en railgun, de andre. Om det har de. Men er ikke dem, der havde en railgun? Men det er også en scanner. Nej, nej, de har også. Okay, super. Du skulle ikke have et stort skub. Jeg smed min ko. Det var ikke meningen. Nå. Jeg har en den der. En sting. Jeg kan lige smide min ko for den. Det er lidt træls. Ja, men koen betyder ikke så meget. Nu kan vi ikke. Koen betyder alt. Det burde du vide. Everything. Der er en tilbage. Det er da godt at have koen. Jamen det er det. Du har haft et ko trickshot. Ej, det er faktisk træls. Ej. So close. Han havde straft. Ej, okay. Ja. Næste gang, da... Ej, det er træls, at den fylder to, den der dumme gun. Men det er også, vel også OP, hvis den fylder en. Så smed den min ko. Det skulle den ikke have gjort. Jeg synes, det var godt gjort. Det synes jeg sgu da ikke nok. Nu kan lige få noget healing her. Åh, ikke. Coming from above. Det er totalt Assassin's Creed, det her. Please. Ej, det er ikke. Åh, nej! Åh! Oh. Ui, en redning. Og oh, godt, du lige fik en orb der. Oh shit, fuck! Nød. Nice, tak. Nej, den er solgt! Jeg fandt to. Der er en, der har købt en ko. Jeg har en pin. Jeg har tænket på dig. Tænket? Oh. Wait, der er sådan en her igen, Nuffy. Det er spændende. Ja, det kan være, de bare har været væk, og så er de kommet tilbage nu. Ja, okay, helt ærligt. Kan ikke bare få et eller andet bare sådan semi-decent? Jeg har fået skudtrækker i en række. Help me. Okay, glem det. Der kommer nogen. Oh. Der er en eller anden deroppe. Jeg ved. Han er nok. Sku da Daniel. Han. Det var hans mate, der var hvid. Nå. Oh. Han ramte ud igen. Yep. Yes. Ramte om 9, eller hvad? Ja. Ja, jeg tænker nok. Jeg har ramt et af de skud der. Ja, jeg tænkte nok, han var lidt små low. Frog. What the frog? Whoa, okay. Overkill. Jo, jeg troede lige, han nåede dukser. Cool. What?
Dobbelt ko. Ja. Du skal måske, inden du køber dem af ham, lige se, om der, om der ja, er men grund til, ja, men grunden til at købe dem så hurtigt, det er fordi, et, i sidste vi spillede, hvor det var, der fandt to i løbet af 8 games eller sådan noget, der var ingen af dem. Der er også to køer i den her, og der er, okay. Det var ikke en sniper. En af Crack, han sidder bare, bliver ved med at sidde i en bil. Åh, jeg er Cracked. Ej, så bygger han sig med den væk. Nej. Nej! Jeg springer bilen igen. Okay. Crack. Ej, nu fik det kunne været så kønt det der jo. Hvorfor er det egentlig, du ikke laver det der trick, når man kommer ned? Åh, sorry. Ah, men altså nu fik det. Ja, men du må da komme ned hurtigt så jo. Jeg havde faktisk en fin landing, der er ingen grund til at skulle ind og ramme den der. Men var jeg ikke nede noget før dig alligevel? Det var så også fordi jeg fik den der bokker. Ellers havde jeg nok landet der samtidig. Der er en, der er flere her. Åh ja, det er mig der er stue. Wow. Assassin's Creed. Det har jeg ikke lavet det der. Jamen jeg har prøvet at forklare det. Det er bare lidt svært at forklare. Men du kan komme ret højt op. Men kan man så pushe en gang mere? Det kan ja. Man også. Ja. Nej! Nej! The juke! Nej, the juke! Nej, the double juke! Oh my god. Sådan der. Holy shit, man! Okay, der gik jeg... Ja, det var ikke... Ja, de laser rigtig meget. Og heads up. Vent! Det var ikke min... Jeg havde... Det var ikke min SMG, jeg havde der. Åh, oh, det er selvfølgelig klart. Det plejer med at være mit SMG-slot. Ej, det var noget godt. Ja. Jeg har gået ned i en hus og håber, der er ikke nogen, der lander. Der er to i mig. Lige shotgun spek 2. Jamen, jeg kan ikke nå komme derover, hvis, hvis de er lige ved. Så prøv lige at loot lidt mere. Hov, jeg gemmer mig. Kan du komme ind over mig, for jeg har masser af shotguns. Nej. Jeg har ikke fundet andet. De kan ikke finde mig. Så du kan godt nok komme over. Okay. Jeg sidder og gemmer mig bag et telt. Du vil tage en grøn pump eller en grøn tag? Jeg er fucking ninja nu, for du vil være så stolt. Oh, shit. Men jeg lagger helt vildt. Åh oh, nej. Der løber de igen. Nu kaster de nades. Ikke smadre den væk der. Lad nu være med at rush dem for fanden der. Jamen jeg har nok den ene. Jamen jeg har nok den ene nu. Okay, han er cracked. Han er jo idiot ham der. Det går lige. Han er knocked. Det er godt nok. Det er det. Det får du ikke lov til det der, mate. Du må glemme... Han ko! Wait, what? Ja. Så du får jeg på grin. Han er stadig knocked up. Luffy! Ko! Altså, nu får han i hvert fald lov til at rest, hvis han vil. Jeg ved ikke, hvor... Jeg kan ikke engang se ham. Ja. Wait, what? Den har godt smadret en busk. Vent, der er et stort skold der. Den skal noget her. Der er 13 kål der. Ved du. Jeg kan ikke rigtig holde det. Jeg kan se ud gennem døren her. Jeg håber, at han gider peek der. Det vil han gerne. Go! Gale skud. Det er ham igen. Det er ham, der stak af før. Dernede. Hvor vil man være en... sniper rifle? Nå, sådan er jeg. Peter her stadig. Nej. Det. Er han det? Ja. Er det sådan en med grønt hår? Der er i hvert fald en. Ja, der er... Jeg fandt... Jeg er ret sikker på, det er Maiden, der lige har snipet herovre. Så vil jeg lige få et snipe på en her. Okay, hvad fanden sker der? What the fuck? Gale skud, mand. Han er meget low. Skal vi lige skyde ud med noget? Jeg bliver problemer med jer. Nej, så laver jeg sådan et godt skud, og så sker det der. Og han døde der dog. Jeg bliver spammet på. Åh, fuck her. Og lige heads up. Jeg har lige været ramme ind med... Ja, du. I holder bare i bunden begge to. Ej, jeg var ellers en sniper-gud der. Holy shit. Ja, de skyder mig. Det er derfor, jeg lige sidder stadig lige og kigger lidt. Ja, gør det. Jeg tænker lige... Få se en sniper. Ja. Nej, de er så der! What? Oj, bag, lige bag dig. Wow! Du har ham, de skyder efter mig! Fisk. Ej, så lægger du igennem den. Hvad nu, Fi? Nu! Pingo!
Jeg synes også, at de skal lave sådan, så man kan blive til en pingvin, når det bliver vinter. Sådan, så man, så, og når mappet det bare sne, så flyder man bare rundt. Bare ned fra maven og bare skyld og sidde. Ja. Det ville kunne noget. Jeg skal lige prøve at teste noget, Nuffy. Wait a minute. Jeg skal lige prøve noget her. Hvis du går sådan her. Ikke? Og så, det går, jeg skal have et res. Og så går ud. Hør så. Ja. Yeah. Okay, this game. Jeg sagde det på mig. Ja, men altså, jeg tænkte, man fik launchpad-effekten. Men det er godt, at jeg lige tester det. Åh, oh, nej. Wait, hvad sker du, så kaster mig på launchpadet? Ja, yeah, det vil jeg lige vil prøve. Ej, en dårlig overhånd. Jeg skal lige finde ud af, hvor langt man kan kaste. Au! Jeg kommer! Jeg kommer til også, Nuffy. Sidste forsøg. Ingenting. Super. Hvad er sådan, at vi er ridset? Nå. Åh, oh, du kan godt gøre det. Hvornår er landet inden? Det håber jeg meget. Jeg vil tænke at få... Åh, oh, nej. Du skal bare sætte på mig det samme. Ikke kast. Nå. Jeg ved ikke, hvordan jeg kunne sætte dig uden kast. Jeg gør det på H, tror jeg, bare nødt til. Nuffy! Hej, Conny, jeg skal bruge det rest. Og de prøver først mig! Ja, det kan også gøre, at de kan... Jeg kan ikke... Jeg lod ikke dig blive først, du kønne! Okay. Det er der. Tak. Nu er vi! Jeg er i gang med at få bandis. Når du er ind over nu. Nope. UFO'en, de får lov til at stikke af. Det er fint. Ja, oh. Yeah, han har den der på hovedet. Jeg kan godt lide, han skal ud i zone for first med ham der. Det kommer sikkert rigtig ondt. What? Ah, han har 14. Ja, han dør ham der. Nej, det er ham den anden, der har lov. Han har 15 HP ham der, nakker mig. Han er også lidt skuffet. Lige lidt for meget, måske. Jeg kan også godt lide det, at de vælger at holde os ud, når der er to UFO'er lige over dem, der bare kan stå og skyde ned på dem. Er det ikke nogen, der vil vinde i hvert fald? Nej, det er det ikke. Jeg vil have mit trickshot nu, for et eller andet tidspunkt. Det skal nok lykkes. I hvert fald i år, tænker jeg. Nej. Jo, det tror jeg. Nej. Det er min railgun. Ja, jeg har ikke min shotgun i hånden. Hvorfor har ikke min shotgun i hånden? Ej, kom igen. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke har min shotgun i hånden der. Det troede jeg havde. Og så rammer jeg ham clean en gang, og så er det med en skar. Så... Det var dumt. Hej. Oh! Ja, jeg kan godt se ham, men jeg er bare lige sikker på, at jeg fik det. Wait, han døde ikke! Han er 1 HP! Jeg troede, han var død! Jeg stoppede med at skyde! Og det... Jeg skulle måske bare lige have skudt ham først, men jeg tænkte bare, at der var meget kort tid, så skulle jeg det kort først. Kom igen. Jeg er logo. Oh, fuck! Så får han bare hjælp og alt muligt. Han er fuldskar simpelthen. Det er ikke fedt, det her. Okay, det er bare gold city, det her. This is my shy... Nej, det kunne hjemme blive meget. Jeg kommer til at fortryde det her, tror jeg. Hvorfor er strømmen så stærk? Ja, det... Så skal jeg måske lige huske, at jeg ikke har nogen af jer. Sådan der. Wait, det var ikke den, jeg ville have. Jeg vil have... Wait, hvor er den henne? Der, kom tilbage! Jamen, han fungerer bedre oppe i bakken, end jeg gør. Eller hvad? Nej, kom nu. Se. Okay. Okay, what? Han rammer meget. Jeg ramte ham ingenting. Nå, okay. Okay. Ej, det har gjort en AI ikke rigtig for at skælde på ham. Jo, det gjorde lidt, fordi jeg er nødt til at skulle lade min sniper for at skyde ham på afstand igen. Okay, der kommer sådan en zone mere over i hold endnu.
Må man lande her måske? Jeg flyver og finde en ko bagefter. Jeg har ikke fundet godt dem her endnu. Når de er kommet tilbage. Okay, det er faktisk fint. Jo, tak. Kan man få noget virkelig godt i dem? Er nogen, der ved det? Eller er det bedste, man kan få? Er det bare de der exotic våben? Som... kommer der mega sjældne, så det er overhovedet ikke ud. What the fuck? Ko! Hvor er jeg nu? Okay. Jeg skulle også lige se... hvad fanden? How did that happen? Nu rammer jeg ingenting. Ja, det er hun. Nej, så var der ikke loft der! Hvorfor er hun stadig sur? Oh my god. Jamen, hun er sur på mig, det kan jo... altså, jeg skulle jo bruge hende til at skyde hende den anden, men så kom hun jo ud, altså... Jamen, du er dygtig. Ah, okay. Jeg vidste, du var så low. Sorry. Rick! Hvad fanden? Det er sgu da ikke sådan, man bliver venner. Så bare med en usynlig pickaxe, uden at slå, og så slår. Altså... fedt. Jeg skal lige reload. Yeet! Yeet! Der er han sidder box tower. Fuck. Vi fortsætter. This way! Okay, der er altså far på sådan en her. Ja, problemet er, når man kommer så langt her. Jeg får ikke rigtig mulighed for det. Mulighed. For det får de bokser jo. Dernede skal jeg fange en sådan, men... jeg er lige overrasket en lidt. Jeg har ikke forventet, at jeg er der. Nej! Nej! You could have the one! Det er hans væg. Det er hans væg. Hvor er det? Don't shoot me! Don't shoot the cow! Jeg er bare en ko. Jeg vil meget gerne fight ham her. Nu lader mig der bag jer. Fin bitch. Ah, fucking hell. Oh shit, en rotation. Ej, fuck. Jeg fik ikke launchpadet eller noget med, fordi ham der han pusher mig lige efter. Der ligger nok også kål derude. Som jeg også gerne ville have haft. Der ligger jeg også, altså. Så sidder jeg lidt på tøvet. Det er bare ikke meant to be. Ved at pushe en anden efter, jeg lige har snakket ham, der bare scannede mig i en time, og så sidder der en deroppe også. Ved I hvad? Det er ikke i dag. Jeg synes, jeg gjorde et forsøg. Det synes jeg. Men når folk ved, hvor en er, hvor den der fucking lortescanner, der bare skal brænde op i helvede. Altså, den er... det er det værste ting, nogen sætter i foran. For nej, den er så irriterende. Og så når folk lige så bokset og sådan til. Altså, det er ikke nemt. Jeg tror, det skal være sådan en situation, hvor man har den til sidst, hvor man er 2-1, og så bruger alle massene på en eller anden, og så håber man kan få et noskub på den måde. Så hvis jeg får muligheden for det på et tidspunkt, så vil jeg da prøve. Men indtil da, så synes jeg bare, jeg gjorde et forsøg. Var det et godt forsøg? Nej. det var det ikke. Men det er heller ikke nemt, når... jeg hader meget for den scanner der. Jeg brokker mig over den hver eneste video. Men det er altså også fortjent. Fordi hold kæft, den irriterende. Holy shit. Jeg glæder mig til den nye sæson. Bare så den ikke er der. Så er jeg ligeglad, hvad der sker ellers. Altså, puh, den irriterende. Nå, men hvis du kunne lide videoen, trods at mine noscopes ikke lige var så gode. Men point for forsøg, tænker jeg. Måske minus point, men det er jo stadig point. Så. Ja, hvis du kunne lide den.
Jeg vil meget gerne like, jeg kan snakke lige nu. Og abonner på kanalen, det vil jeg også stå på Facebook. Og så må have en god dag.